Hej gutter. Det her det er episode 2 af Craft Heroes serveren. Jeg sidder her med Niklas. Ja. Vi skal til at lave et home til mig. Ja, det lægger lidt. Okay. Hvor er du egentlig henne? Jeg flyver. Nå, så inde på serveren, så en af adminene, de droppede en hel masse ting. Så jeg har bare fået diamantblokke og gyldne æbler og alt muligt syg oven i hovedet. Rimelig fedt. Det er sådan venner godt. Så nu skal jeg ud og lave et home til mig selv. Skal bare lige finde ud af, hvor det skal være henne. Og også kunne blinke. Og der er du. Nu kan jeg bare se nu. Kan man egentlig ikke få sådan noget hurtigere fly, end du har? Jo. Nej, jeg har ikke adgang til. Jeg har fundet et eller andet om på en stor bark. Stor bark? Okay. Jeg tager her lige til dig så. Vent lige lidt, fordi der er lige en hel masse zombier. Vi skal dræbe. Men nu er jeg kommet. Okay, jeg gør det nu. Sådan der, jeg spurgte dig. Skynd dig at sige ja, inden jeg bliver nakket. Kulibos og alt muligt. Jeg tror bare, jeg laver det herude. Har du en økse på dig? Nej. Nå, jeg laver lige crafting table. Jeg døde af ham der early AK01. Eller hvad den hedder. Jeg laver lige jeg laver lige sådan 2 diamanthakker. Det er det. Nu sagde den. Få lige smidt døren væk. Så til mine. Jeg har et håndtag. Sygt. Umuligt. Okay. Vil du have den ene pickaxe? Ja, prøv lige få den. Okay. Hvor skal vi hakke os nu? Derovre. Jeg har lavet en maskine. Lidt vand. Sådan der. Her skal den være til mig. Lidt mere. Og så sætter jeg bedrock, sådan så de ikke kan komme i vejen. Altså sådan så de ikke kan komme ned. Er det ikke fedt at få et stykke bedrock? Kom, jeg tager ham der Olli. Jeg tager ham der Olli, hans... Hvad gør han? Han spørger mig her. Ja, da jeg bare tippede af for sjovt, ikke? Så var det sådan en dræbt med. Nu har jeg vidst det. What? Ja. Nå, prøv lige at TP til mig. Okay. Nu lige tort. Sådan der.
Hvorfor har du sat bedrock? Så synes jeg, at de ikke kan komme ned der, hvor hullet er. Fordi jeg nemlig ikke bliver lavet. Okay, måske skulle jeg lave hullet til. Nå, fuck det. Bare lige sådan mig lidt, eller sådan lave rummet lidt større. Jeg kan godt lide at få gratis VIP. Var det ikke fordi du kom med jail så meget? Jo. Han drillede mig så meget, så sagde jeg gerne ville have et rank op. Så gav mig VIP. Hvad havde du i forvejen? Der havde jeg bare... hvad er det her? Der havde jeg bare... hvad hedder Premium. Premium? Hvad kunne man der? Fly, feed og heal. Ikke andet. Mm. Egentlig bare nok til mig. Altså, jeg synes det er fedt, du kan lave tingene. Ja. Så kan jeg også trykke på en. Hvad? Jeg workbench. Så jeg har brug for et arbejdsbord eller noget. Prøv at det egentlig også var titaner. Det er fedt. Så shit. Hvis jeg får penge tilbage, så tror jeg faktisk nok, jeg overvejer at købe titan. Altså, jeg kunne godt købe det lige nu og sådan her, men det gider jeg ikke rigtigt. Jeg får penge nok efter at købe den nye computer, så køber jeg skam titan. Jeg gider ikke købe det, fordi det er så jeg sparer op til min nye computer. Så okay. Så lige jeg kan lave en sådan en, der kan jeg lave igen. Jeg har lavet bøger til dig. Bøger? Ej. Det er sådan. Der står ja. 1, 2, 3 nu. Så skal du streg server 1, 2, 3 nu.